Axel. Så får du med ind, så vi lige kan være med alle sammen, ikke? Og jo, herinde er der 6 højder. Morten. Skal jeg prøve at filme sådan? Det er herinde, herovre. Her er der nogle nøgler. Nu er jeg lige med røver. Det er ret smart, at du herovre, for der er mere noget. Victor, jeg har en idé. Victor, jeg har lige en idé. Hvor lægger den der? Jo, den kan høre det. Eller er den nødt til? Nå, det er den her. Nu håber jeg, den kan høre det. Og herovre er der et eller andet herovre. Ja. Så her jeg kan blade dig. Jeg kan blade dig. Kan du se? Det er helt blåt. Det er lige for mig. Jeg skal lige filme på Victors iPad. Jeg skal bare lige have bladet. Jeg skal bare lige have tankerne nu. Og Hvad er det? nej. Vil du have det igen? Ja. Du må godt filme nogle gange. Ikke også? Gammel mand. Hun er en gammel mand. Det er ikke min lyd. Kom Jonas, du kigger ikke ned. Aftale? Du kigger bare lige ud. Du må godt kigge opad. Så kigger du bare ikke ned, når du kommer deroppe. Aftale? Ja, Jonas, derude. Kom her, Jonas. Du falder ikke ned. Kom, Jonas. Der er ikke noget herovre. Det man kan falde ned. Hvor er alle drengerne nu? Der er nogen herinde, tror jeg. Det har et helt museum, jo. Kom ind. Wow. Fra sin celle. På museet kan man se resultatet af Lorentzens ukuelige vilje. Den 18 meter lange tunnel, han arbejdede på i 11 måneder. Lorentzen håbede, at ingen af tunnelen ville føre ham til forsoning med sin kone og friheden. Det var ikke første gang, han forsøgte at flygte fra et fængsel. Hele 9 gange lykkedes det ham at flygte fra fængsel eller arresthus. Hvor du bare blive her? Rekonstruktion af flugten fra samme år. Lorentzen havde hverken ordentligt værktøj, plantegninger eller fysisk overskud. Du skal bare ikke gå den vej. Dårlig luft. Vi kommer lidt herhen, så kommer vi rundt en gang. Skal I med, drenger? Men selvom flugten lykkedes, friheden kun en uge. Lorentzen blev fanget og ført tilbage til fængslet. Det var godt nok hyggeligt. Det var godt nok det. Det her, Axel. Det er film. Jeg tror ikke så meget om det. Så skal I vise I nogle gode klassikere. Axel, hop lige op igen. Hop lige op igen. Man har kaldt det her i gamle dage. Man kaldte det her en opholdsstue. Så har fangerne sat herinde og set fjernsyn. Prøv at sætte dig. Meld sig. Det her. Men jeg skal den her vej, ikke? Og her. Og du skal... Hvad tror I, der er sket med den der? Hold da op, der er en bazooka. Der er en bazooka. Ja, det tror jeg da faktisk Her er også. en køkkenet. Der er en bazooka, Asmus. Og der er en køkkenet. Det er en dum. Celledøren med skudhuller. Den 25. juni i 1996 lykkedes det ukendte gerningsmænd for rockergruppen Bandidos at trænge ind i fængslet i Jyderup, hvor
Den morddømte Hank Angels rocker Jørgen Jynke Nielsen. Bum. Du kan komme herind, men der er et vindue, så du skal lige passe på dig. Okay? Jeg sidder lige derovre. Så siger du hej. Hun er på suge. Hun er på suge. Nej, det er ikke golf. Hvad er det så? Det er skjult stemt. Der er en anden, som man kan spille bordtennis der.